Mathilde Fibiger var kun 18 år, da landets første demokratiske grundlov blev vedtaget 5. juni 1849. Og denne grundlov, det var slutstenen på en udvikling, som hun og hendes familie havde set frem til i årevis, faktisk. Og så erfarede hun jo så til sin store skuffelse, at kvinderne var blevet holdt helt udenfor. Hendes familie, Fibiger-familien, hvor hun var yngste barn, gik stærkt ind for demokrati, og de viste det offentligt. Mathildes far var leder af den militære højskole i København og blev afskediget, fordi han omgives underofficererne på lige fod. Storebroren Adolf holdt en skåltale for den demokratiske ånd i folket allerede i 1838, og hele talen blev refereret i avisen. Året efter skrev han en historisk læsebog for bondestanden, som blev udgivet af Selskabet for Trykkefrihedens Rette Brug, hvorefter han blev forflyttet. Og det sled på familien, og da Mathilde blev 20 år, var hendes hjem opløst, og begge forældrene var døde. Mens 1840'erne, altså tiåret op til grundloven, således var en nedtur for familien Fibiger, så var den i øvrigt præget af en stærk fremtidsoptimisme i samfundet. Danmark var kom godt ud af treårskrigen mod hertugdømmerne, fædrelandskærligheden blussede op, ved kongeskiftet i 48 ophørte enevælden, og året efter fik vi grundloven. Nu så Mathilde pludselig farens og brorens idealer om frihed og lighed vinde sejr i samfundet. Og det gav hende lyst til selv at foretage sig noget, som for eksempel at skrive en roman. Hendes bror havde talt om den demokratiske ånd i folket, og hver mands ret til at hævde sit værd som menneske, og til at føle sig som en del af menneskeheden. Og det er citater fra denne tale, han holdt, og som stod i avisen. Mathilde mente, at kravet om kvindefrigørelse bare var at kræve det samme for kvinderne. Blandt tidens slagsang var Peter Fabers, som vi alle kender, dengang jeg drog afsted. Den skrev han efter sejren ved Borg i 1848. De første linjer handler om pigen, som vil med soldaten. Dengang jeg drog afsted, min pige ville med. Ja, min pige ville med. Og så må soldaten forklare hende, at det kan hun ikke, for han skal i krig. Men hvis kvinderne ikke kunne komme med på slagmarken, så følte Mathilde Fibiger, at de måtte gøre sig nyttige i samfundet på anden vis. De ville med ud i samfundet og ind i fremtiden som aktive borgere. Mathilde begyndte sit selvstændige liv som guvernante på Lolland i oktober 1849. Få måneder senere blev Charlotte Brontës roman Jane Eyre trykt som føljeton i den danske avis Morgenposten. Jeg tror, Mathilde har læst den og er blevet inspireret til at skrive sin egen guvernante-roman, Clara Raphael, efter at have læst Jane Eyre. Men mens Jane Eyre er guvernante på et stort og romantisk herresæde i England, er Clara Raphael havnet hos en lollandsk forpagterfamilie, hvis idéer ligger langt fra hendes egne idealer. Clara Raphael fortæller først om det liv i København, Clara er brudt op fra, det hun ikke ville finde sig i længere. Hun boede hos en tante, som hun ikke følte noget fællesskab med. Tanten er optaget af praktiske ting, mens Clara kun interesserer sig for at læse skønlitteratur og historie. Demokratibevægelsen i København og folketoget til kongen 21. marts 1848 får hende til at beslutte sig til at bryde op. Omtrent den eneste mulighed, en ung pige på det tidspunkt havde for at få et intellektuelt betonet arbejde, var at blive guvernante eller huslægeinde på landet hos en anden familie. Det vil sige, at når hun skulle ud af sin egen familie, måtte hun nødvendigvis flytte ind hos en anden. Der var ikke noget med at slå sig ned alene som selverværende. I slutningen af romanen bliver Clara forlovet med den stedlige baron, og hendes forlovede deltager i slaget ved Fredericia, som Danmark vandt. Romanens handling udspiller sig mellem de to sejre. Folkets sejr i kampen om demokrati og nationens sejr i kampen for national suverænitet. Og inden for den historiske ramme udkæmper guvernanten Clara så sin kamp for suverænitet i sit eget liv. Det var der, hun, Mathilde Fibiger, synes kvinderne måtte begynde. Desværre lever den lollandske virkelighed slet ikke op til Claras forventninger. Forpagterfamilien og dens vennekreds er lige så prosaiske som Claras tante og tænker kun på husholdning og landbrug. Nabofamiliens datter har hovedet fuld af moder og erotik, og hendes bror kan Clara slet ikke interessere sig for, efter han blot er, som der står, noget på et kontor. Og fordi han møder Claras krav om åndeligt livsindhold med en bemærkning om, at den materielle velvære ikke bør forsømmes.
Clara har stadig ingen at dele sine litterære og politiske interesser med. Og så mister hun helt lysten til det her guvernantearbejde og tilbringer al sin fritid med at læse. Og problemet er nu, at hun som kvinde ikke har legitim adgang til den tankens verden, som hun alene føler sig hjemme i. Hun får øje på, at de politiske og litterære bevægelser ikke har kvinder som aktive medvirkende. For eksempel er hun meget optaget af Poul Martin Møllers efterladte skrifter, som nylig var udkommet under stor mediebevågenhed. Men han skriver faktisk et sted, alle poetriser, altså kvindelige lyrikere, har været åndelige vandskabninger og misfostre. Så jeg mener, det bøger, hun sidder og glæder sig over, hun citerer på Martin Møller i Clara Raffael, men ikke dette kedelige citat, der kunne hun altså også finde den slags ting. Og det åbner så for hendes feministiske vrede over, at kvinderne er undertrykte. Clara formulerer sin vrede med nogle udsagn, som vakte meget stor opstandelse i samtiden. Hun skriver, for første gang i mit liv føler jeg sorg over, at jeg ingen mand er. Hvor fattigt og indholdsløst er ikke vort liv imod deres? Er det med rette, at de halve mennesker er udelukket fra al åndelig beskæftigelse, eller har virkelig vor Herre skabt os af et ringere stof end mændene? Åndelig beskæftigelse, det var, hvad hun krævede, at kvinderne skulle have adgang til. Men hvad mente hun så egentlig med det? Clara finder frem til, at kønsrollerne giver kvinderne åndeligt snørreliv på, ligesom de jo faktisk gik med korset dengang. Det var et godt billede, hun brugte der. Mændene kan studere og frit udveksle tanker, mens piger kun stimuleres til forfængelighed og ønsket om at behage andre. Den forskel kalder kvinderne mændenes undertrykkelse af kvinderne. Til underkuet er vi, om end lænkerne er forgyldte, står der i romanen. Fibiger havde hermed indført den modstilling mellem køn, et køn, man er født med, og den kønsrolle, samfundet påtvinger en, det biologiske køn overfor det sociale køn, en modstilling, som siden jo er blevet central for feminismen og er meget central i dag, diskuteres meget i dag. Romanen fremkaldte en strøm af anmeldelser og debatskrifter, da den udkom ved juletid i 1850. En af grundene var kritikken af kvindernes manglende uddannelsesmuligheder, og det synspunkt tog de reformorienterede liberale godt imod. Her havde Fibiger også følgeskab af andre forfatterinder, som Pauline Worm og Athalia Schwarz, som var lærerinder og stillede konkrete forslag til forbedret skolegang for pigerne. Og Nathalie Sahle åbnede sin skole i begyndelsen af 1850'erne, altså kort efter Clara Raffael udkom, og den udviklede sig snart til et stort system af pigeuddannelser. Derimod blev kritikken meget oprørt over, at en ung kvinde så frimodigt formulerede sit eget syn på verden og kritiserede, at det ikke blev respekteret. Clara skriver til sin veninde, du vil sige, at sandheden er ens for os alle. Ja, sandheden er en, men den opfattes forskelligt af de forskellige naturer. Så hvad der er sandt for mig, kan gerne være falsk for den, som betragter sagen fra et andet standpunkt. Hun introducerer her en kulturrelativistisk tankegang om, at mennesker med forskellig baggrund har forskelligt syn på verden. Og den var meget usædvanlig for tiden, fordi sandheden ansås for metafysisk forankret i religionen. Det er så heller ikke helt nemt at forstå, når hun siger, ja, sandheden er ens for alle, men alle opfatter den forskelligt. Det er ikke helt nemt at forstå, hvad hun mener der. Hun var stærkere i det retoriske end i det logiske, kan man måske sige. Fibiger udvikler sig selv et religiøst fundament under sin politiske analyse. Med støtte i et af Grimms eventyr, der handler om, at fanden har fordrejet en persons syn på verden, så forklarer hun, at hendes naturlige kvindelige blik på verden bliver fornægtet og fortrængt af et andet mandligt blik. Dette andet blik tildeler hun så fanden, mens hun tager Gud til indtægt for sit eget syn på verden. Hendes religiøse bekendelser kulminerer, da hun inspireret af Schillers Jeanne d'Arc lover at afstå fra al kødelig kærlighed og ofre sig for sine idealer. Og det løfte er årsagen til de forviklinger, der udspilles i romanens anden del, og som Heiberg mener, at denne kærlighedshistorie, der kommer i slutningen, det er sådan set det eneste, der gør romanen til en egentlig roman. Hele indledende har mere været sådan nogle filosofiske overvejelser over livet og situationen. Ligesom i Jane Eyre forelsker guvernanten og den stedlige baron sig i hinanden, baronen frier til guvernanten, og den jordiske lykke frister,
Men i modsætning til DNR, så må Clara afslå for at være sit løfte om afholdenhed tro. Hun kan først sige ja, da frieriet indbefatter ægteskab uden lidenskab, som der står. Clara skal være hans hustru for verden, men for Gud og hinanden skal de kun leve sammen som kærlige søskende. Altså et platonisk forhold. Clara føler, at et erotisk samliv vil tage kraften fra hendes livsopgave, som er kvindeemancipationen. Det vil i hvert fald betyde et fald tilbage i den gamle kvinderolle. Men hun kunne ikke forestille sig at blive gift med denne baron, uden samtidig at blive fanget ind i den sociale kønsrolle, som sådan en kvinde måtte have. Det med det her platoniske ægteskab, det var Heiberg ikke så glad for, og det var der også en del andre kritikere, der syntes var et problem. Claras feminisme er en kritik af patriarkatet som psykisk og symbolstruktur. Hun vil kæmpe for damernes emancipation, siger hun. Hendes slagmark er sproget, og hendes våben er pennen og stemmen. Clara kræver hverken økonomisk eller politisk emancipation. Damerne skal ikke, som vi hørte, deltage i herrenes rettigheder og forretninger. Det har jo ellers netop været den moderne feminismes mål. Clara kræver frihed til at realisere sit indre ideal, og den frihed fik Mathilde Fibiger selv ved at skrive. Fibiger var mest optaget af den filosofiske side af sagen, altså spørgsmålet om, hvad kønsforskellen egentlig beror på og betyder. Og det diskuterede hun i sin sidste roman, Minona, der kom i 1854, altså 3-4 år efter Clara Raffael, og som opruller en meget kontroversiel incesthistorie. Det er en emancipationsroman, som fremlægger kvinde-emancipationsteoriens idéer og begrænsninger. Det er det, der gør den interessant, blandt andet. Den handler om de to søskende, Minona og Viggo, som ved forældrenes skilsmisse er kommet fra hinanden i en tidlig alder. Da de mødes som voksne, forelsker de sig i hinanden. Viggos mandlige pligtfølelse over for samfundet står over for Minonas kvindelige troskab mod sine følelser. Konfrontationen mellem de to værdisæt, den mandlige patriark over for den kvindelige romantiker, tilspidses i synet på kærligheden. Som kristen adskiller Viggo jordisk og himmelsk kærlighed. Han kan elske Minona i himlen, hvor kun sjælene lever, hvor kroppen er væk, men ikke på jorden, hvor incest er forbudt. Minona hævder derimod, at der kun er én kærlighed, at ægte kærlighed mellem mennesker er identisk med den guddommelige kærlighed. Viggo forsvarer patriarkatet, mens Minona repræsenterer en radikal form for romantisk kvindeemancipation. Og yderpunktet er de drømme og visioner, Mathilde Fibiger selv havde. Viggo forlader Minona for ikke at forbryde sig mod loven, hvorefter Minona dør og sover. Der er to andre kvinder i romanen, som repræsenterer to andre positioner. Minonas veninde Tyra Falk er den moderne emanciperede kvinde, der minder lidt om moderne kvinder i dag, en fri fugl, en falk, som nægter at indgå det fornuftsægteskab, hendes højadelige familie har arrangeret. I stedet vælger hun det frie samliv med en universitetskandidat og føder hans datter, hvorefter familien forstøder hende. Da manden så svigter hende til fordel for embede og borgerlig forlovelse, mister Tyra troen på den kærlighed, hun har bygget hele sit livssyn på og tager gift. Minona vil ikke blot som Tyra emancipere sig fra nogle af patriarkatets regler. Hun vil sætte sine egne regler, følge sin egen lov og gøre op med patriarkatets grundlov, som er incestforbuddet, også ifølge moderne antropologer. Men Tyras selvmord ryster hendes tro på kærligheden som den nye grundlov. I en virkningsfuld scene lader Fibiger Minona sidde ude i kirkens våbenhus, adskilt fra menigheden og gudstjenesten, sat uden for fællesskabet af sin egen selvrådighed. Hun bryder sammen, opgiver den kærlighed, hun nu anerkender er syndig, og bekender sig i stedet til kristendommen, som kan overvinde den død, Tyra har overgivet sig til. Når Fibiger alligevel lader Minona dø, er det enten forfatterens straf over heltinden for hendes langvarige forvildelser, det er en tolkning, eller et udtryk for modvilje mod at lade heltinden overleve undergangen af de emancipationsvisioner, som bærer hele Mathilde Fibigers værk. Minonas modstykke, præstedatteren Virginie, den tredje kvinde, der er på banen, er det romantiske Madonna-ideal, som overlever de to medsøstres oprør. Men hun bliver ikke gift med Viggo, sådan som hun ellers drømmer om. Viggo venter på Minona,
venter på hende oppe i himlen. Hun skal blive hans himmelbrud, når også han dør engang. Romanen munder ikke ud i nogen løsning på den modsætning mellem kvindelig subjektivitet og social orden, som Fibiger her konfronterede. Den fik en meget kritisk modtagelse. En anmelder påtalte, at fortælleren skifter synsvinkel. Først er fortælleren objektiv. Hun tager parti for heldindens idéer, men senere fordømmes de. Med den vending i synet på heldinden og hendes livsprojekt, ville Fibiger vise, at kvinders livsprojekter før eller siden fordrejes, blokeres eller afspores, når de rammer samfundets normer. Altså, hun kan nok så meget selv hjemme forestille sig, hvordan livet skal være, men før eller senere sker der en konfrontation med samfundet udenfor. Så med Minona ophørte Fibigers forfatterskab stort set. Hun forsøgte at leve som oversætter, men måtte snart tage ud som guvernante igen. I 1863 kom hun i lære som telegrafist, og så kunne hun forsørge sig selv. Hun blev Danmarks første embedskvinde. Kort før sin død i 72, da kvindesagen igen var kommet på dagsordenen og Dansk Kvindesamfund var blevet stiftet, skrev hun et par artikler. Hun kaldte kvindesagen sin ungdomsdrøm, men skrev også, at hendes egen udvikling havde taget en anden retning. Hun skrev sådan her. Da jeg ikke kunne omskabe verden, så den blot tilnærmelsesvis kunne svare til de fordringer, jeg har i min sjæl, måtte jeg inderligt gøre min opgave og stille fordringen til mig selv på livets vegne. Den vending er netop, hvad Minona oplever, men ikke overlever, i modsætning til Fibiger selv. I en anden artikel, der hedder Den ensommes hjem, argumenterer hun for, at kvinder må skabe sig en selvstændig tilværelse uden for familien, dels fordi mange kvinder ikke bliver gift, det var cirka tæt ved halvdelen, og får egen familie, men også fordi nogle kvinder ikke kan udvikle deres personlighed i familien. Det havde hun ikke selv kunnet. Betingelsen for denne ensomhed er, som hun skriver, selvstændighed i den indre verden og arbejde i den ydre. Mens de fleste feminister beklagede sig over de økonomiske problemer ved at føre en selvstændig husholdning, lagde Fibiger vægt på kvindens psykiske evne til at opfatte en bolig, der måske kun var et ladet værelse som et hjem, også selvom hun bor der alene. Og det var det, der var helt usædvanligt for kvinder dengang. Altså tanken om, at de dannede et eget hjem. Og det var sådan set uanset, hvad penge de havde. Fibigers visioner handlede især om den indre emancipation. Om kvinders mulighed for at få indsigt i kønssystemets struktur og historie, og få kendskab til kvindelivets kulturelle traditioner og formødre, som for eksempel Leonora Christina, hvis erindringer netop var fundet og udgivet i 1869, og som Fibiger også skrev en artikel om. På den måde pegede hun frem mod 1900-tallets feminisme. Artiklet om den ensommes hjem kan ses som en tidlig version af det eget værelse, Virginia Woolf gjorde til kvindefrigørelsens og feminismens forudsætning i A Room of One's Own i 1929. Dansk Kvindesamfund var længe præget af konflikten i synet på kvinden som enten frigjort individ på linje med mændene, eller som forpligtet af hustru- og morrollen. De politiske foreninger koncentrerede sig efterhånden om ligestillingsspørgsmålet, men konflikten mellem lighed og forskel, mellem erhverv og familie, mellem moderskab og ægteskab, var stadig brændende spørgsmål i bøger af de næste generationers kvindelige forfattere, som Agnes Henningsen, Karin Michaelis, Tit Jensen og Gyrthe Lemche. Det var de store forfattere, der kom lige efter århundredeskiftet. Der opstod nemlig begrebet den nye kvinde som et europæisk fænomen, men hvem hun egentlig var, blev man aldrig rigtig klog på.